Jeg var faktisk i Mexico. Sommer. Det er bare shot. Hvad helvede tror du laver? Det kan ikke klare mig. Jeg bare kan sige, Så går du op foran, så sker der ikke noget. Skrid! Giv mere. Nej. Stop. Altså 7. Hej 7. B. Velkommen tilbage fra sovedagen. Ti stille og sæt jer ned. Find jeres bøger frem. Ja. Nå, Mohammed. Så sidder du her igen, hva'? Godt, I får det bøgerne frem. Slå op på side 30. Vi begynder med lidt højtlæsning. Nå, Mohammed. Skal vi ikke starte på dig? okay. Ordet teori betyder endelig frygt, og terrorismens stærkeste virkemiddel er der også at skabe netop frygt. Tak. Det skal du vist hjem og øve lidt på. Nå, det gik jo ikke så godt. Vi må vist hellere starte helt forfra. Hvad med dig, Lasse? Ja. Helt forfra. Ja. Tak. Ordet terror betyder egentlig frygt, og terroristmens stærkeste virkemiddel er det også at skabe netop frygt. Burde vi ikke gøre noget? Det er jo synd for ham. Jo, men jeg ved ikke, hvad vi skal gøre. Jeg mener selv, at Annette er med til at nedgøre ham. Jo, men jeg har heller ikke lyst til, at det er mig, der bliver mobbet. Nej, vi vil blive totalt stemplet på det. Ja. Nu går vi i gang med gruppearbejde. I skal løse opgaverne på side 43. Tak. Jeg er jo 43 også, hvad jeg laver. Har du noget svar med? Chef. Hej, dreng. Må jeg gerne være sammen med jer? Ja. Drenge. Første opgave. Klar til greb. Kæmper. Så sidder du bare her helt alene. Ja, du sgu ikke nogen, der gider sig sammen med ham. Ikke som den taber, som han er. Hvad sommer ham? Hvorfor går du ikke bare hjem? Der er lige ikke nogen, der kan lide dig. Mamma, hvorfor dræber du ikke bare dig selv i stedet for? Og skub for det. Det er en dokumentar om mobning. Og vi står inden for det. Lad være. Mobber ham, ikke mig, vel? Jamen, eller skal vi bare fortsætte, eller hvad? I skal fokusere på jeres, tror jeg. Ikke det? Jo, I har jeres eget. Er vi klar? Vi er klar. Hey! Der er ikke nogen, der gider sig sammen. Men det er godt, I har fået samfundsbøgerne. Kom nu bare.